bliver helt til over kunderne. Hvorfor sker der ikke så meget i aften? Det er fredag. Det er dejligt aften. Ja, hygge aften. Er den ikke lækker? Jo, han ser super godt. Prøv at se den mave. Super. Her, super godt. Hvad nu? Det er programmet. Går over det første dag, første dag, og det er fredag og så. Hygge ønske danseaften, jeg skal sgu op danse, du. Nej. Super.